Bajmo lykkes med at sende den ind. Og Mekic kommer over at gribe under et vist pres i indledningen. Ja, Patrick Mortensen, som var matchvinderen i sidste weekend på Brøndby Stadion. Dem han plejer at score imod. Det gjorde han altså også i sidste weekend. God dybstikning mod Gift Links. Over for Velkov. Nyt godt ryk af sydafrikaneren, og her bliver der scoret for AGF. Felix Bajmo, som tager et... Han starter med den her bold fra Karl, og så bliver det med den ene aflevering, så bliver det farligt. Og nu sker der så det, som jeg tror, at alle trænere, der spiller sådan en 3-5-2-formation, de elsker det her, når den ene vingbak kommer ned til baglinjen, og den anden vingbak kommer løbende i det bagerste område og scorer ind foran Colina. 1-0-tag. Han kan gå begge veje. Han er inde i banen i Manolidis. Forsøg afslutning med Jesper Hansen med en fin parade. Bedste Vejle-angreb. Og det er en dygtig spiller. Var skadet hele efteråret. Det virker nærmest som en ny spiller, da han kom tilbage og spillede for Vejle i foråret. Det er godt. Andersson, en fin centersted af Bajmo. Nyt flat indlæg og en god redning af Vekic. Returen bliver til gengæld omsat af Mads Emil Madsen. 2-0 AGF. Og ind foran er det første omgang Patrick Morten. Og så er det jo Mads Emil Madsen, der har fået den her gode vane med at støde med frem i feltet. For han laver mange mål. Ja, det her det var hans tredje i Superliga-sæsonen. Scorede også mod FC København i runde 2. Der er jo ikke noget pres på hverken Tingager eller Karl eller nogen. Så går den her bold i dybden under hovedet for Vejle. Han er offside. Ja, Links knælder til den, og han scorer. Gif Links opgøres største oplevelse. Og der er slet ikke, der er ikke skyggen offside. Men igen må jeg bare konstatere, at det der, det er et meget nemt mål. Det er fremragende hakket ind af Gif Links og fornemt taget med. Men det er også set fra et Vejle perspektiv. Hamza Barry med Jørgens Bakke. Scoring for Vejle. Mål efter Jørgens Bakke. Det er Onuka. Ja, jeg tror, det er ham, der skal krediteres for målet. Kaster sig godt ind i det forreste område. Så ser det ud til at smutte mellem benene på Patrick Mortensen. Andersson. Jamen ryk, flat indlæg. Ui, Van Bruggen. En friløber fra midten i første halvleg. Og her har i hvert fald ikke kontrol over situationen. God generobring fra Poulsen. Ligger offside på Tobias Bæk. Jasmin Madsen fundet i feltet. Han kan rigtig løsløse, der er også Bajmo på afslutningen. Og så er det Andersson, der kan styre den ind i kassen. Det skulle det også ende med, det der angreb. Og det hele starter her ved Poulsen, der erobrer og bryder. Ja, men så er der også en form for powerplay. Tobias Bæk til Mads Emil Madsen, der har en ret god chance, ikke rigtig for bolden under kontrol, og så den her aflevering ind til Andersson, som vi kan se, ikke offside. AGF er gode. Men hold fast, jeg synes altså ikke, Vejle foretager sig noget som helst. Jeg synes virkelig, de er dårlige. Godt ind i bagerste område, hvor Mortensen dukker op og scorer for tredje kamp i træk for AGF. Tror du nogensinde, han holder op med at lave mål for AGF? Det er altså et meget godt mål. Han skal jo lige sørge for, at han ikke løber hovedet ind i stolpen og oplægget fra Gift Links.